Hej, jeg hedder Søren fra Lauritsens Møbler. I den her video vil jeg vise jer, hvordan I plejer jeres lædermøbler. Så er du i tvivl eller skal til det, så følg med i videoen her. Til pleje og vedligehold af læder anbefaler vi det her Guardian læderplejesæt. Her har du både en lædercreme, en læderrens og 2 svampe, så du har alt, hvad du skal bruge for at gå i gang. Vi starter med at give det læderrens for at afrense læderet helt ned i dybden. Efter vi har givet det læderrens og det er tørret, så er det klar til at få lædercreme. Og det er vigtigt at give creme for at gøre læderet smidigt og holdbart. Vi er nu færdige med at give sofaen læderpleje, og har du spørgsmål eller lignende, så er du velkommen til at kontakte os. Læderplejesættet her, det kan købes inde på vores webshop, og vi sender den helt uden beregning.